Jeg vil gerne have, at du kigger på noget for mig. Det er en 5 år gammel sag. Hun er væk! Hvad var det, der skete med hans datter? Hun blev skyllet over bord fra en færge. Han troede, hun var blevet kidnappet. Alle siger, det var en ulykke. Alle siger også, at der ikke findes fejl i DNA-registret. Ja, eller helvedes pinlig affære. Den DNA-profil har vist sig at matche en gerningsmand i Frankrig i forrige uge. Jeg troede, jeg var enig om, at det her ikke handler om din datter. You have something you haven't told me.